Det er Sydfyn Nu. Velkommen. Som de fleste ved, så vandt de danske herrehåndboldspillere verdensmesterskabet i Egypten. På det landshold var der 4 GOG-spillere, som kom hjem med guldmedaljer. Derfor har vi besøgt GOG. Vi får en snak med nogle af disse nybagte verdensmestre og GOG's direktør og cheftræner. Kasper Jørgensen, hvordan ser du overordnet verdensmesterskaberne, som jo også var en succes for GOG? Nå, men overordnet, så synes jeg, det er jo utroligt flot for dansk håndbold at blive dobbelt verdensmestre. Det er en fornøjelse at opleve, at vi endnu en gang kan tage en suveræn sejr. Og så derudover, så synes jeg, det er flot for dansk ligahåndbold også, at vi har så stor repræsentation på det danske herrelandshold. Det er jo ikke sådan, det var for bare et par år siden. Så det vidner om en stærk liga. Og så vidner det selvfølgelig for GOG om, at vi også selv har 4 verdensmestre. Vi er den klub i verden, som har flest verdensmestre på holdet lige pt. Så det er jo selvfølgelig også et vidensbyrd om, at det går godt hos os, og noget, som vi overhovedet ikke havde forestillet os kunne lade sig gøre. Og er jo heller ikke sikkert, at det på nogensinde kommer til at ske igen. Så vi er meget, meget glade og stolte over, at vi nu kan have hele 4 verdensmestre på holdet i den næste periode. Og man kunne se, at jeres 4 spillere på landshold, de er jo gode til at falde ind i truppen, både på banen og uden for banen. Det må da også være rart at se for jer, at I ligesom har lært jeres drenge til det. Jamen, hvis det også der har lært dem det, så er vi i hvert fald stolte, fordi det er fuldstændig rigtigt, som du siger, at de performer både på og uden for banen. De har en fremtoning, som gør, at de er ydmyge og velformulerede samtidig. Så det vil sige, at de er nogle rigtig gode repræsentanter for GOG, og det har vi da også rost dem for, og meget taknemmelig over, at de også på den måde fremstår, som de gør, fordi det er en virkelig god reklame og branding for GOG, de har ydet hen over de sidste 14 dage på flotteste vis. Hvis vi ser på jeres 4 spillere på banen, hvad vil du sige om deres præstationer? Nå, men man kan sige, at der er jo en, der stikker helt af i Mathias Gissel, som har performet på allerhøjeste internationale niveau, og sågar at komme med på All-Star-holdet. Så hans præstation på banen stikker selvfølgelig helt ekstraordinært ud. De øvrige har måske ikke helt fået den spilletid, som jeg måske kunne synes, at de kunne være berettiget, men samtidig så har de fået en plads på holdet, og Emil Jakobsen var lidt uheldig til at starte med, så derfor så noget fint spilletid, og Nicolai Jakobsen har doseret kortene overordnet ganske rigtigt og bliver verdensmester, men set fra et godt perspektiv kunne jeg selvfølgelig godt have set lidt mere spilletid til flere af dem, men når de så har været inde, der har de da leveret mange af dem i hvert fald. Det er jo godt for dansk håndbold, som du siger, og det kan du jo også godt lide ved dit arbejde i divisionsforeningen, men hvad betyder det for GOG, at I har 4 nybagte verdensmestre på håndboldlandsholdet? Jamen, det betyder jo selvfølgelig meget. Det betyder desværre ikke i den kommende periode, at vi skulle fylde Phoenix 3 Arena adskillige gange. Det var selvfølgelig noget, vi havde gjort. Den kæmpe interesse, der har været til VM, den skulle vi selvfølgelig profitere af her i den kommende periode, så frem vi havde fået lov til det. Det gør vi ikke nu. Så vi må profitere på anden vis, og både kommercielt og i forhold til tilskuer i hallen, er jeg helt sikker på, at det på den lange bane har gjort os godt, det her. Det er ikke altid en effekt, man kan se direkte på den kommercielle bane. Man kan se det på tilskuerinteressen, men på den kommercielle bane, der er det her sådan noget, der bygger sig op over længere tid. Men helt sikkert, så er det her endnu et stort skridt på vejen til at fastholde de partnere, vi har, og også gå ud og åbne nye døre til fremtiden. Det er helt sikkert, at det her det er virkelig også et kommercielt rygstød. Men når man har verdensmester i sin trup, så er det vel også spillere, der er blevet mere i værdi? Jamen, det er jo klart, og det er jo en virkelighed, vi har levet i meget længe. Levet en virkelighed af, at vi laver gode talenter, som også performer internationalt. Og det her, det er jo bare endnu et eksempel på, eller flere eksempler er det jo på, at vi i GOG
laver et godt stykke arbejde og udvikler talenter. Og den kamp i forhold til markedsværdi og fastholdelse af spillere, den er vi vant til at tage, og den ser jeg egentlig ikke meget anderledes ud af det her. Det er bare nogle andre spillere, vi snakker om her, end vi plejer. Vi gør alt, hvad vi kan for at fastholde de dygtige spillere så lang tid som overhovedet muligt. Det kræver nogle ordentlige rammer, både sportslige resultater, men også nogle økonomiske rammer. Og dem forsøger vi at sætte op for de her spillere, sådan at vi også har et godt GOG-hold i fremtiden, og også kan fastholde nogle af de allerstørste talenter i lidt flere år, end vi ellers ser det. Kasper, du er jo tidligere landsholdsspiller og også mange år stærke ligaspiller. Når du sådan ser tilbage, er du overrasket, den fase, hvor du går ind og bliver spillende direktør i GOG, havde du da regnet med, dengang, hvor man skulle oparbejde efter konkurs, at man i 2021 havde 4 verdensmestre i sin trup? Det klare svar er nej. Det havde vi ikke. Jeg er ikke sikker på, at der på noget tidspunkt er en dansk klub, der havde forventet, at de havde 4 verdensmestre i truppen. Det tror jeg måske kun er AG, dengang de ledede, at de kunne forvente det. Ellers er der ikke nogen danske klubber, der går og regner med, at man kan have det. Så det er helt ekstraordinært. Og i forhold til, hvis vi kigger endnu længere tilbage, så havde jeg forventet, at vi var tilbage i toppen af dansk håndbold, som vi jo så for alvor er nu. Men 4 verdensmestre, det havde vi ikke. Er der ikke nogen, der kan kalkulere og regne med. Så det er virkelig et bevis på, at det er helt ekstraordinært. Det her. Når tilskuerne engang kommer tilbage igen, så kan de jo se kæmpe billeder i indgangshallen. Kæmpe billeder af alle de landsholdsspillere, som GOG har haft gennem tiderne. Hvad er det, I kan her i GOG? Nå, men vi kan arbejde helt målrettet og på talenterne, på talentudviklingen, og vi har et godt samarbejde med skolerne i Åre omkring at skabe den hele pakke til de her unge mennesker. De får en helt struktur på deres hverdag i form af et skoleophold, i form af god træning, i forhold til boforhold og alt sådan noget kan vi sætte op for dem. Og så har vi fået skabt et træningsmiljø her, og en kultur her, som er med til at udvikle de unge, og som vi bevidst arbejder med. Så jeg tror, at det er en eller anden bevidsthed, en eller anden strategisk satsning på talentudvikling og talentplejen, som også gør, at det er her, de lander og udklækker også i første omgang. Og det er jo også dejligt at se det nuværende landshold, der blev verdensmester. Det er ikke bare de 4 nuværende GOG-spillere, der er jo også mange andre spillere, som har været i GOG før. Nå, men det var jo 9 spillere i truppen og en landstræner, som alle sammen havde GOG-blod i årene i en eller anden form. Så det er jo bare dejligt, at det både er unge og gammel, og jeg er også helt sikker på, at det er ikke den sidste GOG-spiller, vi har set i landsholdstøjet. De næste, de er klar til at tage over, og det er bare et spørgsmål om, hvem bliver det. Se, der var jo mange, der foreså, at før ligaen startede, så var Aalborg favoritter, og så var I og et par andre klubber, der var outsider. Men er der nu lidt mere pres på jer nu? Nå, men der er ikke mere pres på, end der hele tiden har været. Altså, jeg tror hele tiden på, at det største pres, der bliver lagt, det er fra os selv. Vi har en erklæret målsætning om at vinde det danske mesterskab i år, og den holder vi fast i. Og hvad alle andre de synes og tænker, det er det, vi egentlig lidt ligeglade med. Vi arbejder med vores ting og arbejder med, hvad vi tror på og hvad vi mener, at der er det optimale for os. Og det er at arbejde efter det danske mesterskab og med de resultater og præstationer, der har været lavet fra vores egen side hen over det sidste års tid, så tror vi da også på, at vi også i den kommende periode vil få stor succes på banen. Nicolaj Krikhaug, hvad siger du sådan overordnet ved VM i håndbold? Jamen, det var en fin oplevelse. Jeg tror, første omgang er alle jo glade for, at det blev afviklet og færdigspillet. Det tror jeg er vigtigt for os alle sammen, at det kunne gennemføres. Og så er det selvfølgelig klart, at med danske briller, så var det en stor oplevelse. Og selvfølgelig også som GOG-mand har vi da været rigtig glade for at se alle 6 GOG-aktører. Og selvfølgelig også stolte over 5 medaljer til GOG. Og hvordan synes du, at spillerne klarer sig på banen fra GOG?
Jamen, det har været rigtig fint hele vejen rundt. Det har selvfølgelig været meget blandet, hvad roller der har været. Oscar har ikke spillet så meget. Victor var rigtig god til sidst. Og danskerne er jo det, der har fyldt i de flestes fokus, kan man sige. Og der er det klart, at Gissel jo har skilt sig ud, fordi han spillede så meget, som han gjorde. Og på et, ja, det er der snakket rigtig meget om, men på et uhørt højt og stabilt niveau. Så synes jeg, at Morten var helt afgørende for, at Danmark udkom til finalen. Han spillede en virkelig, virkelig flot semifinale, og skulle helt sikkert også have været i spil i kvartfinalen, synes jeg. Men der klarede vi igennem på straffekonkurrencen. Og Emil og Anders, synes jeg, har løst de opgaver, de har fået på et rigtig fint niveau. Så hele vejen over kan vi være rigtig friske med det, GOG har leveret os til VM. Som cheftræner for GOG, kan du så se nogle kæmpe stjerner, du har set ved VM? Jeg tænker ikke bare på danske spillere. Jamen, det er jo altid sjovt at se nogle af de ikke-europæiske hold performe til sådan et VM. Der prøver vi altid lige at se, om vi kan blive inspireret af et eller andet. Det er ikke sådan, så det er stukket helt vildt af den her gang. Men der har der været et par stykker, der har gjort det fint. Blandt andet for både Korea og Argentina. Men jeg har stadigvæk sådan svært ved at se, at de der lidt mere marginale lande, som Kongo og Uruguay osv., der er stadigvæk svært ved at se de spillere, som skulle kunne gøre forskellen i de europæiske klubber. Men okay, så fik vi da den på opleveren. For 10-12 år siden, stjernerne de blev altid mandsopdækket. Hvorfor gør man ikke det i moderne håndbold? Ja, det kan ikke lade sig gøre mere, tror jeg. I hvert fald ikke i særlig stor grad. Spillerne er blevet for dygtige en mod en. Og der er selvfølgelig også det faktum, at langt de fleste hold vil bare spille 7-6, hvis en mandsopdækning blev et problem i hvert fald. Så det tror jeg ikke. Man prøver at nuancere det langt mere og prøver at skabe nogle andre muligheder som forsvar og prøver at lokke angriberne ned i nogle områder, som man godt kan leve med i højere grad end decideret mandsopdækning. Men det kan være, at den er tilbage om 10 år igen, hvem ved. Du får garanteret også der, når du ser verdensmesterskabet i håndbold, inspiration. Men hvad med hensyn til, er der sådan en ny trend, en ny strømning i håndboldspillet? Kan du se det, eller der er ikke noget nyt? Nej, det synes jeg ikke. Ikke sådan lige inden for de sidste 2-3 år. Der er ikke nogen tvivl om, at 7-6 har jo taget lang tid for alle landsholdene at implementere, fordi de ikke har helt vildt meget tid. Så det har jo betydet, at nogle hold er blevet rigtig dygtige til det nu. Og jeg synes også, at jeg kan se, at de hold, som sådan lander i top 2-3 stykker, de har det i værktøjskassen nu, og har også en plan B for deres forsvar, hvor man kan sige, at for eksempel Norge jo, i min verden, Frankrig også, har manglet alternativet defensivt, og har også manglet at have et 7-6-spil angrebsmæssigt. Så det at kunne 7-6-spillet i et eller andet grad, det ligner, at det er nødvendigt nu, hvis du skal sådan helt op og have guldmedaljer. Ellers ikke de store nye ændringer. De store ændringer tror jeg rigtig meget kommer til næste sæson, hvis de varslede regelændringer de træder i kraft. Hvordan har det været at få landsholdsspillerne hjem efter sådan en fantastisk oplevelse med guldmedaljen om halsen? Fordi nu går du i gang med at tænke liga. Ja, det har jeg jo gjort hele tiden. det er rigtig fint. De kommer tilbage med god selvtillid alle sammen. Og selvfølgelig er der jo en mental træthed, som vi er nødt til at forholde os til på et eller andet tidspunkt. Og skal betale en regning for. Lige nu tror jeg, at folk kan leve videre på selvtilliden, og så handler det jo langt mere om det relationelle, som jo kun er halvanden træning til at få fintunet, og det er selvfølgelig svært. Men der må vi modvirke det i selvtillid og power. Hvordan har I så arbejdet i træningshallen i GOG, mens de landsholdsspillere har været væk i næsten en lille måned? Jamen, det har været en god mulighed for mig for lige at give lidt mere kærlighed til nogle af dem, som måske ikke spiller helt så mange minutter til dagligt. Vi har selvfølgelig forsøgt at pleje Simon Pytlings playmaker-rolle, for eksempel. Den har han jo ikke brugt tid på i efteråret, da han spillede meget venstreback. Så det har han fået lov til. Lærke har jo skulle stille og roligt i gang med at træne noget, der ligner håndbold igen. Og også, hvad skal man sige, Stig Thor Mohn, som har været meget skadet, har vi brugt en masse tid på her i januar. Så det har været sådan lidt fokus på dem, som måske ikke lige har haft så meget kærlighed ind over efteråret. Før sæsonen startede, så var der nok mange, der mente, at Aalborg var svag favorit foran GOG og så et par andre klubber. Nu fører I grundspil, og I har 4 verdensmester i jeres trup. Lægger det mere pres på jer? Det ved jeg ikke. Det skal andre jo afgøre. Vi har jo hele tiden sagt, at vi gerne vil vinde guld, så det har jo ikke ændret sig, kan man sige. Vi har fået bevist hen over efteråret, at vi har et hold, der kan konkurrere. Og så har vi spillet meget smalt i efteråret, og derfor er det også lykkedes tidligt. Nu skal vi til at have lidt flere folk med, og det kan godt være, at det kommer til at koste lidt på pointkontoen. Men omvendt så har vi også skabt os et rigtig godt udgangspunkt. Men jeg er da helt sikker på, at når vi står henne i slutspillet, så er det de samme 4-5 klubber, der kommer til at konkurrere i de 2 semifinaler. Og når man først er der, så kan alt ske. Ja, for det er jo et hårdt program, der venter. Ligaen, pokalhåndbold og Europa.
Ja, og jo en landsholdstur mere i marts med to kvalifikationskampe, hvor vi skal have folk væk igen. Så der bliver jo ikke nogen pauser de næste 5 måneder, og det er klart, at det er da hårdt, fordi vi både har startet lidt tidligere i år efter coronapausen i sommer, og vi jo også skal fortsætte helt til 20. juni, som jo også er et par uger længere, end vi plejer. Så det bliver en vanvittig lang sæson med 2 kampe om ugen minimum. Også nogle gange 3, og vi skal jo igen ud og spille nogle af de her dobbeltkampe i Europa med 2 kampe på 2 dage osv. Så det bliver benhårdt. Omvendt så er vi jo rigtig glade for at spille kampe, og har jo løst det rigtig fint i løbet af efteråret. Vi er selvfølgelig også opmærksomme på, at vi også skal være friske, når vi kommer ind i slutspillet. Så det bliver selvfølgelig min opgave at se, om vi kan disponere det hen i marts-april, så vi står skarpt, når vi rammer slutspillet. Tillykke med guldmedaljen, Morten Olsen. Tak skal du have. Og hvordan er det at komme hjem efter sådan vel nok en hård periode? Ja, det var en lang måned, det må man sige. Så jeg tror, at alle er glade for at slippe afsted med en guldmedalje dernede fra, og så komme væk fra 5. sal og et enkelt lille værelse, så det er dejligt. Hvordan overordnet ser du jeres præstation som landshold? Ja, der var ikke mange momenter af de kampe, vi kunne have gjort det meget bedre. Der var enkelte halvleje måske, hvor vi kunne have spillet bedre, men sådan overordnet set 9 kampe, så var det tæt på optimalt, hvad vi præsterede. Men du og dine medspillere var ikke tæt på at være ude i tårne imod Egypten i omkampen? Ja, det var en hård kamp. Det var også måske vores dårligste landskamp dernede, ikke? Og det siger så også lidt, at vi så stadigvæk formår at komme videre, selvom vi ikke spiller særlig godt. Så vi er glade for, at vi endte med at være heldige nok til at komme videre. Ja. Nu har du prøvet at være verdensmester med landsholdet 2 gange inden for de seneste par år. Dels på hjemmebane i Danmark, og så selvfølgelig også nu i Egypten. Har det været vidt forskellige oplevelser? Det har det vel? Ja, det må man sige. Den i 19 var på hjemmebane var en kæmpe oplevelse. Hver kamp var bare en kæmpe oplevelse at komme ud til. Der var vanvittig stemning. Bare det at gå ind på banen til opvarmning var en fantastisk fed oplevelse. Så bliver det jo ikke mindre af, når man så spiller kampene. Så det skifte over til Egypten, hvor der ikke var nogen tilskuere, og man ligesom selv skulle skabe en stemning og så videre. Det var en stor omvæltning, og selvfølgelig også ikke lige så fedt, som det var i 19. Men det er vel 2 yderpunkter, 2 verdensmesterskaber, eller 2 store mesterskaber, som har været vidt forskellige, som man aldrig glemmer? Ja, det må man sige. Det er 2 forskellige oplevelser. Det må man sige. Det er selvfølgelig, man kan sige, at det var svært at overgå noget, som for os, hvad der skete i 19 med så mange tilskuere på hjemmebane, og også en turnering, vi spillede den her med fejlfrit. Men det er jo sjovt at prøve begge det. Der er jo mange spillere, der skiftes ud og ind mange gange i løbet af en kamp på landsholdet. Men dig ser vi, enten er du meget med i en kamp, eller også er du ikke med. Hvordan har du det med det? Ja, altså der er nogle spillere, som spiller meget, og så er der andre, som spiller lidt mindre. Jeg fik egentlig fint med spilletid i de første kampe, og så var der lige nogle kampe i mellemrunden, hvor jeg ikke, og så mod Egypten, hvor jeg ikke spillede med, og så spillede jeg sådan rimelig. Det er jo som sagt bare at tage den tid, der kommer, og være klar, når man skal spille. Vi er 20 mand dernede, ikke? Og vi skal jo som hold komme så langt som muligt og prøve at vinde. Så det er jo at tage den rolle, man bliver givet, og så gøre det bedst, man kan. Men du må være god til at sætte op, når du så kommer på banen, for du spiller jo blandt andet en fremragende semifinal, og en vigtig faktor til, at vi kom i finalen. Ja, som sagt, jeg har også prøvet det før, ikke? Men som sagt, det handler om at sidde og være klar, også selvom man så ikke skulle komme ind og spille. Og så tage den sidste kamp og bare, kan man sige, slette den og være klar til det næste, og så hele tiden håbe på, og satse på, at man kommer ind. Der er jo ikke noget tid at spille, når det er så vigtigt. Hvis man ikke er klar og så videre, så får man måske ikke chancen igen. Så det er bare at være klar, når træneren kalder. Morten Olsen, hvordan har du det så, efter du er kommet hjem? Jeg tænker på det mentale, det fysiske og så også fingeren. Ja, fingeren har det rigtig fint. Den nåede helt op, mens vi var i Egypten, og jeg kunne slippe for at spille med en skinne. Mentalt har det selvfølgelig været hårdt at være afsted, og man bliver mentalt træt af sådan en måned på et hotelværelse
så er det selvfølgelig dejligt at komme hjem. Og så sker der jo et skifte i rytmerne med, at det går fra at være landskamp til at skulle spille for GOG, og man er hjemme igen osv. Så skal man lige ind i en rytme her med hverdagstræning og kampe to gange om ugen. Ikke? Så det bliver selvfølgelig et skifte, men jeg glæder mig til, at vi skal starte. Hvad er så her til sidst dine forventninger til den resterende sæson? Der er pokalhåndbold, der er liga, og der er Europa og også landshold. Ja, Europa tager vi, som det kommer, men jeg håber i hvert fald, at vi med GOG kommer til at stå helt fremme i pokalturneringen, men også i slutspillet. Jeg håber på, at med det hold, vi har, og den sæson, vi har spillet indtil nu, at vi kan stå med og spille om guldmedaljer. Og landsholdet, det må vi jo se, hvad der kommer til at ske. Der er så mange ubekendte faktorer, så jeg tager det bare egentlig, som det kommer. Anders Zachariasen, tillykke med guldet. Og hvordan er det så at komme hjem tilbage til træningshallen i Gudme? Det er rigtig, rigtig rart at komme tilbage igen. Ud af den boble, vi levede i nede i Egypten, så er det dejligt at komme tilbage til lidt mere normal hverdag, både med familien derhjemme, men også vores dagligdag her i Gudme. Var det en fuldstændig hård, vanvittig periode, I var på 5. sal, som der blev sagt meget, i Egypten? Ja, det var hårdt på mange punkter, men jeg synes også, at vi gjorde det godt som hold til at få det udnyttet til det bedste. At vi havde nogle ting, vi lavede socialt. Vi havde nogle gode ture ned til fitness, hvor man trods alt kom lidt udenfor på hotellet også. Så vi var ikke helt indelukket alligevel, men trods alt så forholdt vi os meget til de regler, der var. Med mundbindene på hele tiden, når vi færdes udenfor vores gang. Og forholdsvis mest muligt på vores egen 5. sal her, hvor vi trods alt havde vores lille mødelokal, hvor vi kunne spille nogle spil, kortspil, brætspil og PlayStation med videre, eller med mere. Så jeg synes egentlig, at vi formåede at gøre det godt, men selvfølgelig var det også hårdt mentalt at skulle være lidt fanget på en eller anden måde i de her fire uger. Men ud af jeres kampe, så fik I vel ikke trænet så meget håndbold i jeres pauser? Nej, vi havde jo til at starte med havde vi jo en træning om dagen, men der var noget planlægning, der var lidt problematisk. Det var noget med, at strukturen generelt med at få planlagt vores træningstid, den var lidt svær, fik vi at vide. Der var nogle, vi fik ja af vores guider hele tiden, men når de så havde ført det videre, så var det, at der ikke rigtig var tid til os alligevel. Logistikken med at komme hen til hallen afhang også meget af trafikken, og hvilket tidspunkt på dagen det var. Det kunne nemt tage op til en time at komme til vores træningshal i forhold til andre dage, hvor det var lettere eller mindre trafikeret, hvor det så kun tog 25 minutter. Så vi fik ikke, altså vi har trænet mere før i løbet af turneringen, end vi gjorde den her gang. Men til gengæld så havde vi mere styrketræning og mere sådan noget pregame træning på gangen eller i styrkerummet på hotellet, end hvad vi også har haft før. Så det var, jeg tror, det var en fin blanding, vi fik endt ud i. Så man ser på banen, så blev I jo fortjent verdensmester. Men det har vel også givet rigtig godt ekstra nøk for jer, at I har haft det godt og ligesom har kunne klare den der, om jeg så må sige, isolation på hotellet. Ja, det er klart, at når man skal være så tæt samlet i de her fire uger, så hjælper det også lidt, at man kan begå sig med hinanden socialt. Og det fik vi udnyttet til fulde, og jeg tror også, det er det, man kan se på banen, at vi har det rigtig godt med hinanden. Og så hjælper det, at man bare, altså så spiller man bare godt sammen også, når man kender hinanden uden for banen og har det godt og hygger med hinanden, som vi gjorde. Så tager man det lidt med ind på banen også og hjælper hinanden på en eller anden måde. Anderledes i forhold til, hvis man nu bare sad på sit værelse i fem uger, og så tog til træning eller arbejde sammen og spillede en kamp, og så tog hjem igen på værelserne. Vi vidste, at vi havde en opfordring til hinanden om, at vi skulle arbejde mere sammen og arbejde socialt og finde en eller anden måde, vi kunne gå ind til de her ting på, fordi det ville blive hårde 4-5 uger at være sammen på. Men jeg synes også, vi løste det rigtig godt. Nu er du jo en verdensklassespiller, men du er streg, og du arbejder hårdt i forsvaret. Hvordan har kroppen det efter så mange tæsk? Jamen jeg synes, det er rart at mærke, at man lever, også efter kampe. Selvfølgelig kan man godt være træt, men det er du jo efter hver håndboldkamp alligevel. Så er det godt, man har et godt behandlerteam også til at hjælpe en. Så jeg synes egentlig ikke, at det er så hårdt igen i forhold til. Jeg har trods alt selv valgt at spille min position også, så jeg nyder lidt, at man også kan mærke, at man har spillet noget håndbold. Nu har du fået to guldmedaljer med landshold, dels i 19 i Danmark, med masser af publikum, stor stemning, og så under nogle lidt ultramæssige forhold i Egypten. Det er vel meget sjovt at se i bagspejlet to vidt forskellige mesterskaber. Ja, der er stor forskel på de to.
Også i 19 der blev vi jo båret frem af nogle tilskuere i ryggen i alle vores kampe, og havde egentlig ikke så meget brug for at hjælpe hinanden op til 110%, fordi vi vidste, at der var 11-12.000 tilskuere, der nok skulle hjælpe os i gang, hvis det var, vi ikke kom derop. I Egypten der blev vi presset lidt til selv at gøre det, også fordi der ikke var nogen mennesker i handen til at give os hverken med- eller modspil. Så vi blev nødt til selv at skabe en stemning på holdet. Og jeg synes, at vi fik vist i bedste stil, at vi også kan det. At alle var egentlig tændt fra start og gjorde det rigtig fint. Og derfor fik vi også nogle forholdsvis store sejre til at starte med mod nogle faktisk okay modstandere alligevel. Så ja, det var kæmpe, kæmpe forskel i de to mesterskaber, men det tager ikke titlen fra en alligevel. Det var landsholdshåndbold med succes, og nu er du klar til et travlt forår med GOG. Ja, det glæder mig til at komme i gang, og vi har jo sat i hovedet, at vi skal ind og jagte noget mere metal i klubben også, og det glæder jeg mig til at komme i gang med i morgen. Emil, hvordan havde du det på vej mod Egypten? Du skulle for første gang være med landshold i en stor turnering. Hvordan havde du det? Jamen, jeg glæder mig selvfølgelig rigtig meget. Man drømmer jo altid om at komme på landsholdet, når man starter til håndbold, og ja, det var en drøm, der var gået opfyldelse, at man skulle til sit første VM, så jeg var jo selvfølgelig rigtig glad og glæder mig rigtig meget. Men du blev sendt i isolation på grund af corona. Hvordan følte du lige, da du fik det at vide? Jamen, jeg havde ikke rigtig nogen ord. Jeg var helt tom for følelser, og ja, det var som om, at ja, hele verden den faldt under mig. Så det var selvfølgelig det var en ordentlig mavepuster, man lige fik der. Så ja, men der var jo ikke så meget at gøre. Altså, sådan var det jo. Nu engang så måtte jeg jo bare se fremad derfra. Hvordan var så din hverdag der, da du sad på et hotel et andet sted i Cairo, isoleret? Jamen, jeg skulle finde på noget at lave, så jeg lavede lidt hjemmetræning for at få holdt kroppen i gang og egentlig for at tage mig til et eller andet. Og så jeg en masse Netflix og lidt serier og sådan lidt, og så havde jeg heldigvis mit PlayStation med, så jeg skulle bruge nogle timer på den. Men var du bange for i den periode, at du når ikke at komme med til det her VM? Du får ikke noget spiltid? Ja, det var da selvfølgelig op at vende, men jeg var egentlig rimelig fortrøstningsfuld til, at jeg nok skulle komme tilbage til truppen, fordi at jeg var rimelig overbevist om, at det var en falsk positiv, jeg har fået, fordi at ja, jeg følte jo ikke, at jeg havde noget i kroppen, og jeg vidste jo, at jeg lige havde haft det, så det var jo rimelig usædvanligt, at jeg havde fået det igen. Så jeg var egentlig rimelig sikker på, at det var en falsk positiv. Men det må jo være fantastisk for dig at løbe ind til Japan-kampen, hvor du var, om jeg så må sige, spilberedt igen. Ja, det var dejligt. Det var virkelig en dejlig følelse at blive en del af truppen igen, og egentlig bare generelt komme tilbage på det andet hotel, hvor det var, at alle spillerne var. Så det var egentlig bare mit mål at komme tilbage til truppen, om jeg skulle spille håndbold eller ej. Det var egentlig lige sekundær i den periode der, men så var det selvfølgelig et kæmpe bonus, at jeg fik lov til at spille. Men efter du har siddet isoleret i en del dage, hvordan i alverden kan du så lige komme tilbage og spille en kanonkamp mod Japan og score 12 mål? Det er vist ikke sket på landsholdet med en debutant. Nej, det ved jeg ikke. Jeg tror bare, jeg havde så meget energi og så meget kriller i kroppen for at komme i gang, så jeg tror bare, at alt skulle bare skydes af i den kamp. Så var det heldigt, at det lykkedes. Hvordan har det ellers været at leve i truppen sammen med de andre spillere? Du er en af de unge spillere, og det er jo et landshold med meget unge spillere også, noget rutineret spillere. Ja, det var der er en god blanding af lidt ældre spillere og lidt yngre spillere, som kom op nu her, men der var rigtig god harmoni på holdet. Vi havde det rigtig godt på holdet, og vi havde joket lidt med hinanden internt, og det skal også til, når man er afsted 30 dage sammen. Der skal også til, og man skal kunne joke lidt med hinanden, hvis der man skal kunne holde hinanden ud. Så jeg synes, vi hygger os rigtig meget, fik tiden til at gå med noget kortspil, og havde heldigvis fået en plads som 5 med på turen, som vi kunne spille lidt mod hinanden, og så havde vi et bordtennisbord, som vi fik brugt en del timer på. Du er en ung spiller, Emil, og du er jo selvfølgelig blevet interviewet meget tit til TV2-sporten med håndbold, men hvordan har det været? Alle medier har vel været ude efter jer de sidste 8 dages tid. Er du ved at være træt af os pressefolk? Der har selvfølgelig været lidt opmærksomhed, det har der helt sikkert. Men det er okay, det er ikke fordi, at jeg har været en af de mest udsatte spillere, men man kan da godt mærke, at det fylder lidt, men det ved vi jo godt, det er en del af sporten, at mediedækningen bliver lidt ekstra stor, når det er, man har vundet VM. Ja. Som debutant ved sådan et mesterskab, er der så nogle spillere, du kom endnu mere tættere på omkring landsholdet? Sådan, jeg tænker, uden for banen? Ja, det er jo naturligt, at man kommer lidt tættere på spillerne, når man er sammen i 30 dage. Så jeg tror, jeg kommer tættere på alle spillerne der. Vi lærer jo hinanden at kende på kryds og tværs, når man er afsted på sådan en slutrund der. Men jeg havde specielt godt med en sådan en som Nicolaj Læsø. Han, mig og ham, vi fik brugt mange timer sammen. Men man har indtryk af, at I unge spillere tager godt imod, at de er rutineret? Ja, bestemt. Det var rigtig nemt at gå ind på sådan et hold.
de tog rigtig godt imod en, og som jeg sagde tidligere, så blev der joket en del med os unge spillere også, og det var altid dejligt, så føler man sig også lidt velkommen. Hvordan har du det fysisk nu og mentalt? Er du klar til at give det en ordentlig skalle nu, hvor det er ligahåndbold for GOG? Ja, det er. Fysisk, der har jeg det fint. Mentalt, det er lidt en anden sag. Der har man jo været afsted 30 dage, og det er meget intenst, man er på der. Så det har været dejligt med et par fridage nu her, men nu glæder jeg mig egentlig bare til at komme i kamp igen og trække den gule trøje overhovedet. Hvad er dine forventninger med dig og GOG i et meget spændende forår, der venter? Ja, jeg tænker bare, at vi skal blive ved med at klø på og spille, som vi har gjort i denne halvsæson her. Vi har været rigtig stabile og haft meget sikkerhed i vores spil. Det tænker jeg bare, at vi skal blive ved med. Og så kommer Lærke tilbage, og kvæg, så vi har været lidt tynde, så bliver vi lige pludselig lidt bredere truf, som kan trække nogle andre tråde i spillet. Så det tænker jeg kun bliver positivt. Ja. Tillykke med guldmedaljen. Tak skal du have.